Da jeg gik til læge, vidste man jo ikke rigtig, hvad det var. Så det eneste, han kunne hjælpe mig med, det var, at han kunne amputere begge mine ben. Jeg føler egentlig, at jeg har mistet 15 år af mit liv. Det er noget, som man typisk først får, når man når op omkring den alder, hvor man normalt kommer på plejehjem. Så det var jo meget, meget atypisk, at jeg kom som 30-årig og havde det problem. Restless legs, som det jo hedder, det er ikke noget, der gør ondt. Det er heller ikke kramper. Det er simpelthen bare, jeg kunne ikke holde mine ben i ro. Det føltes simpelthen som om, at der var 100 mus inde i hver ben, som bare spændede frem og tilbage. Og jeg kunne ikke sidde stille. Jeg kunne sidde stille måske 3 minutter. Så var jeg nødt til at gå op og stå og gøre et eller andet. I mange af de år, hvor jeg har arbejdet, der har jeg ikke sovet mere end en time om natten. Der begynder jeg også at få det i armene, og jeg får det meget mere i mine ben. Altså, jeg er blevet mere invalideret af det. Der begynder det for alvor at blive sådan, så at jeg føler også, at altså, jeg går også, sådan du ved, mere og mere i stykker af det. Og lige sådan meget af det der medicin, som jeg så har prøvet, altså, det har den effekt, at når du starter med det, så skal du trappe stille og roligt op i det. Og når du så er oppe på den dosis, hvor du synes, at du måske har en nogenlunde virkning, så den der nogenlunde virkning, den varer i ganske kort tid. Du ved, ganske få uger. Og så fader det ud igen. Da jeg var færdig undersøgt med hensyn til, hvad det var med mine ben, og man fandt ud af, at det var det der restless legs, så var der en overlæge, som tilbød mig, at hvis jeg ikke kunne holde det ud, så det eneste, han kunne hjælpe mig med, det var, at han kunne amputere begge mine ben. Og der sagde jeg til ham, at det synes jeg godt nok, der var et rigtig, rigtig dårligt forslag at komme med over for et menneske, som faktisk sad og var fuldstændig pillet fra hinanden efter mange år uden søvn. Men det var, hvad han kunne tilbyde. Det gav mig noget at tænke over. Og jeg tænkte også bare, hvis det her det skal være mit liv på den her måde, så gad jeg simpelthen ikke at være her. Nej, det gad jeg ikke. Da jeg startede op med at bruge det der CBD-olie, og hvor det rent faktisk virkede, det var i hvert fald for mig, som at få et helt nyt liv for ærende. Det har ændret alt for mig. Alt. Hvor at jeg jo før var fraværende, og jamen jeg var jo egentlig, du ved, sådan gennemstresset. Og det er jeg ikke længere. Der er bare faldet en ro over mig. Og det har også fået en masse andre ting inde i mit hoved på plads ved at tage det der CBD-olie. Det har bare været rigtig godt. Jeg kunne ikke holde mine ben i ro. Og efter at jeg er begyndt med det der CBD-olie, jeg har intet mærket til uro i benene, som i intet. Det har givet mig lysten til at tage de sidste 30 år. Altså de næste 30 år, det var det, jeg mente. Ja. Jeg håber, at andre ikke bare giver op, men undersøger, hvad der eventuelt kan være af andre muligheder. Og for mit vedkommende faldt mit valg så bare på, at jeg vil prøve CBD-olien af.
som for mig har virket. Hvad skal du resten af dit liv? Jeg skal have det godt, som jeg har det nu. Jeg skal bare have det godt.